Velkommen til JazzNord Podcast nummer 1, hvor Peter og Thomas vil fortælle om det forestående cannabisprojekt. I 2010 skal JazzNord Ensemble lave sin hidtil mest ambitiøse kunstneriske satsning. Det er et projekt, der hedder Cannabis, og det involverer dels ensemblet, flere klassiske musikere og den internationale anerkendte saxofonist, The Goats. Og jeg har faktisk kendt The Goats, ikke personligt, men hans musik helt tilbage fra 70'erne, hvor han spillede med Louis Jazz Orchestra. Og det vi skal spille med ham her i marts måned, det bliver ny musik, der er skrevet af Søren Møller og Thomas Jacobsen og mig, til en besætning, som består dels af det, man normalt betragter som almindelige jazzinstrumenter, og så også nogle klassiske instrumenter. Der bliver violin, og der bliver fløjte, og der bliver cello, og så er der trompet og sax, plus de går også på sax som solist, og så piano, bas, trommer. Ja, altså for det første, så får vi jo en meget kompetent solist til området, som skal arbejde med lokale musikere i en hel uges tid. Og det vil helt klart give afsmittende virkning. Det ved jeg selv, når jeg i andre sammenhænge arbejder med solister, der kommer udefra, at de sætter visionerne i gang for de lokale. Og det er helt overbevist om, at det vil sådan en som The Goats også gøre. Hans musik vil simpelthen løfte os op i et plan, som vi ikke normalt befinder os i. Så kan man sige, bare det, at vi sætter projektet i gang, der giver det mulighed for komponister at skrive til det projekt. Og det vil sige, at processen er ikke noget, som ikke bliver indfriet i et endeligt produkt. Det bliver det lige præcis her. Det skal simpelthen spilles en hel uge, det musik, som vi skriver. Ligesådan så er der også en stor styrke i, at klassiske musikere kommer til at arbejde med rytmiske musikere og omvendt. Og således, at man kan skabe kontakt til eventuelt kommende processer af lignende karakter, eller måske nogle helt andre ting. Så er der også det, at vi kommer ud i hele området, Region Nord, og inspirerer med, at der faktisk er et kreativt ensemble, som arbejder på de præmisser, som man kun kender fra udlandet. Og man kan sige, at jazzen er ikke en musikform, en kunstart, der er specielt fokuseret i medierne. Og det er også en musikform, der kan være lidt flyvsk en gang imellem. Der er forskel på den jazz, man hørte i 1940 og 1950, til den jazz, som man hører i dag, der lige så vel kan være inspireret af rockmusik eller klassisk musik. Så det er en måde at spille på, det er en måde at udtrykke sig på. Det er i hvert fald de visioner, vi har med vores musik, med ensemblets musik. Og visionen med projektet, det er at sætte fokus på jazzen i Nordjylland og nordiske musikere. Og håbet er, at vi kan give de folk, der nu kommer og hører koncerterne og deltager i de workshops, der er planlagt, en stor oplevelse med ny og original spændende musik. Hele projektet er støttet af Jazz Danmarks Fokus Jazzpulje, og gymnasiekoncerterne, de er støttet af Kunstrådets Huskunstnerordning, og de bliver også præsenteret i samarbejde med Aalborg Universitet. Derudover så har Kunstrådets DIV-ordning gjort det muligt, at vi kan hente en kapacitet som The Goats her til Nordjylland. Og vi er meget spændte og glæder os rigtig meget til at samarbejde med The Goats omkring den her nye musik, som vi skal spille. Se hvem der er med i Cannabis-projektet og se hvor vi skal spille henne på ensemblets hjemmeside, som er www.jazznord.org.